Hvis med en af hendes kunder engang. Hvad for eksempel en tyrker? Han har dummet sig ind med at købe en Milo 30.000. Så man kan tage det ud, ikke? Jeg har ikke røget min mor. Jeg har ikke sygt noget af min mor. Så bliver du sur, eller hvad?